Godmorgen guys, og velkommen tilbage. Det er lidt tid siden jeg sidst har lavet en video, men jeg tænkte, at jeg vil begynde igen. I dag der er det onsdag den 19. november, og klokken er lidt over 8. Og jeg har lige gjort mig klar, fordi jeg skal på arbejde om lidt. Jeg tænkte egentlig bare, at det kunne være hyggeligt at lave en lille video igen. Så jeg vil filme nogle dage her i den her uge. Ikke fordi jeg har de helt store, vilde planer. Men jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt anyways. Jeg har lige lavet en kop kaffe. Og så skal jeg lige gøre mig færdig klar. Og så vil jeg egentlig bare smutte på arbejde. Jeg er lidt syg, så det er derfor, at jeg lyder lidt sjov. Jeg er virkelig snottet, og jeg har hoster, og alt er faktisk galt. Der er seriøst blevet så koldt de her dage. Der er frost på alle ting. Men det er virkelig smukt vejr til gengæld. Nu er jeg kommet på arbejde, og klokken er 1:30. Så nu tænkte jeg, at jeg vil lave en lille portion yoghurt og endnu en kop kaffe. De her dage drikker jeg seriøst lidt for meget kaffe. Det eneste, der er lidt irriterende, det er, at jeg har faktisk ikke mere frugt. Og jeg kan godt lide at putte frugt i min yoghurt. Så det eneste, jeg har, det er noget mysli. Så det må det blive. Så skal jeg have vasket noget tøj i dag, og lige støvsuget. Noget, jeg kommer til at tænke på, ikke? Eller ikke noget, jeg kommer til at tænke på. En sang, jeg har fucking meget på hjernen. Det er Lush Live med Sara Larsson, jo ude og optræde. Og så tager hun folk op på scenen, som sådan kan den der koreografi til den. Så seriøst hele dagen i går har jeg haft den sang på hjernen. Og sådan inde i mit hoved var sådan, ja, det der forstår det, dem der ikke forstår det ikke. Men lige nu der sidder jeg faktisk bare og skal til at faktisk ordne lidt praktiske ting, fordi at jeg har et samarbejde med Nelly, som jeg skal lave her i december, så jeg sidder i gang med at vælge nogle outfits. Nu har de lagt en ansigtsmaske, og den er faktisk virkelig god. Det er en, jeg har fået. Jeg finder lige i pakken, så I kan se det. Det er det her mærke her, og den er helt vildt god. Det er sådan en den hedder Hydro Soothing Mask. Man ligner lidt noget, der er løgn, men det gør man jo altid, når man har sådan her på. Og det er seriøst så hyggeligt. Jeg har endelig fået mit træ sat op med, eller mit træ har altid været her, men jeg har fået sat en ny lyskæde på, og en masse sødt julepynt. Jeg er seriøst så forkølet, det halve kunne være nok. Men nu render jeg lige rundt med den her maske på. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor lang tid man burde have sådan her på, fordi jeg tror altid, at jeg overgør det en lille smule, fordi jeg synes, det er hyggeligt at rende rundt med den. Jeg tror faktisk, at jeg vil hoppe nogenlunde tidlig seng i dag, fordi jeg skal op på arbejde i morgen klokken 8. Og så jeg kommer til at have en lang dag i morgen, fordi at jeg har arbejde i morgen tidlig. Så skal jeg mødes med min Laura, fordi vi skal følges til et event, som jeg også kommer til at filme. Og så skal jeg ordne en masse praktiske ting, og jeg skal have købt det her, og by the way, den bronzer, jeg snakkede om, så det er, som jeg kunne stykke. Jeg kæmper med de her stykker, mine små sølvstykker. Så jeg skal også ud og købe nogle små ting i morgen, og alt muligt. Så jeg tænker, at jeg vil smutte i seng, men vi ses i morgen. Godmorgen. Lige nu der er klokken lidt over 7, og jeg er på vej på arbejde. Og det regner ubeskriveligt meget udenfor. Så det glæder jeg mig ikke så meget til at skulle ud i. Det regner i hvert fald virkelig meget. Nu tager jeg lige en tår vand, inden jeg smutter på arbejde. Nu er jeg på vej på arbejde, og det sner så meget lige nu. Men klokken er i hvert fald 12:30. Og nu skal jeg hjem og have lidt frokost. Og så skal jeg mødes med Laura. Jeg skulle egentlig også være ude og købe nogle små ting og sådan lidt. Men jeg tror simpelthen, det bliver i morgen, fordi jeg kan ikke overskue at være ude i det her vejr. Altså, jeg elsker sne, men det er så lidt koldt. Klokken er lige blevet lidt senere. Den er nu 3. Og jeg skal mødes med Laura her om en halv time. Og så skal vi følges hen til eventet. Og det her er mit outfit. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad ligesom viben var til det event, som vi skal til. Så jeg har taget den her meget cute skjorte på. Man kan selvfølgelig altid tage den her af, men whatever.
sådan her hvide skjorte på, og så har jeg lige taget bare sådan en sort cardigan ud over, og så de her bukser, og så skal jeg lige finde ud af, hvilke sko jeg skal på, fordi det har jeg ikke fundet ud af endnu. Lige nu kan jeg slet ikke overskue, at jeg skal udenfor, fordi det sner så meget. Sådan, det regner blandet med det sner, det ved jeg ikke, om det kan, men det sner. Og sådan, jeg kan se, at det blæser så meget. Sneen kommer også sådan den her vej fra. Sådan her. Fordi det blæser så meget udenfor. Så det kan jeg godt mærke, at jeg synes, det er en lille smule træls. Jeg har slet ikke fortalt, hvilket event det er, vi skal til, tror jeg. Vi skal til et sådan event med noget, der hedder Paris, som er et tøjmærke. Virkelig cute. Nogle søde piger, der har det. Det er jo mega hyggeligt, men lige nu kan jeg godt mærke, at sådan, mit overskud er ikke helt til det. Det skal nok komme. Men det er mest fordi, at jeg kan se, hvor koldt det er udenfor. Og sådan, ja, men det er mega cute, og jeg glæder mig sygt meget. Så lige nu så venter jeg bare på, at jeg skal afsted. Men nu skal jeg egentlig bare finde ud af, hvilke sko jeg skal have på. Og prøve at seriøst lige. Nu viser jeg lige vejret, så kan I lige se, hvad det er, jeg mener. Hvorfor jeg siger, at jeg ikke overskue det. Fordi sådan, ja, sne, så hyggeligt. Virkelig, virkelig hyggeligt. Men sådan det her, ikke? Lad mig sjov, jo. Altså, kan I godt se? Og sådan, jeg føler ikke, viben er sådan mega fancy, så jeg skal finde nogle sko, der ikke er så fancy heller. Så overvejer det, altså mine nye sko på, jeg har faktisk ikke brugt dem endnu for Alohas. Jeg synes, de er så pæne. Jeg har ikke prøvet dem endnu. Men jeg tror, at det bliver skoene i dag. Hej! Til event Paris og til Let's Shop. Men nu over til the main character. Hej! Anna! Hej! Okay, nu er det ikke mig, der startede på det, men det er jo Anna herovre. Men hun vil bare ikke være på det. Det har jeg fint nok med. Okay, Paris, det er et skandinavisk inspireret brand med totalt clean girl aesthetic tøj, og der ser vi. Nu siger lige vel, de bedste girls her, ikke? Vi har fået en goodie bag, og nu har vi unboxet, fordi vi kan lære det meste, vi har fået i det. Okay, This is the first thing. Jeg sætter mig lidt ned. And that's the thing. På den her mega fine top. Jeg hænger en masse tid på plakater her i butikken. Det er noget mig laver sidder her. Sorry guys. Last man stand. Alle var hjem, mig laver vi er going strong. Nu er jeg lige kommet hjem fra eventet, og klokken den er 8:02. Nu skal jeg i hvert fald, jeg er virkelig træt, sådan oprigtigt så træt, det har været så hyggeligt, og mega hyggeligt arrangement, og sådan virkelig søde piger og alt. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver rigtig hurtigt overstimuleret de her dage her, og jeg tror også, det er fordi, jeg i forvejen også er lidt syg, og sådan, jeg har propper i ørerne, jeg kan ikke høre så meget, og jeg er snottet, og sådan har lidt hovedpine og sådan noget. Men sådan, det har været virkelig hyggeligt og skønt arrangement, men jeg er også glad for at være hjemme nu. Så nu skal jeg hoppe i mit hyggetøj, og så skal jeg bare ligge i min seng og slappe lidt af, inden jeg i morgen skal være sammen med Mathilde faktisk. Vi skal ud og spise en lille morgenmad på Lille Petra, tror jeg det bliver. Så det glæder jeg mig mega meget til, at lige snakke med hende og sidde med hende. Det bliver hyggeligt. Og så, som jeg har sagt rigtig mange gange i den her video, så skal jeg stadig ud og købe min bronzer, som jeg ikke har fået gjort. Så det skal jeg jo gøre. Altså. Så i morgen, der skal jeg være sammen med Mathilde og spise lidt morgenmad og hygge. Så vil jeg gerne gå en lang tur, for det er lang tid siden, jeg bare har været ude. Og sådan gå en tur og høre noget musik og bare få gået mine steps. Så det vil jeg gerne gøre i morgen. Og så skal jeg mødes med min Julie, når hun er fri fra arbejde klokken 4-5. Jeg ved ikke helt, hvornår hun er fri faktisk. Og jeg tror, vi skal på julemarkedet. Det plejer vi altid at gøre hvert år. Og sådan bare gå rundt og kigge på juleting og hygge. Det glæder jeg mig mega meget til. Men nu vil jeg i hvert fald skifte ind til noget hyggetøj. Godmorgen guys. Klokken er lige nu 9:30. Og jeg skal mødes med Mathilde her klokken 10. Hvor vi lige skal have en lille morgenmad og lige snakke og bare hygge. Og efter det, så skal jeg ud og få købt de ting, jeg har sagt, jeg skal købe.
Fordi jeg glemmer det hele tiden, og jeg udskyder det, og sådan, det tager vitterligt ingen tid. Så det skal jeg have gjort. Men jeg har været lidt en outfit repeater, fordi jeg har taget næsten det samme på, som jeg havde i går. Jeg har taget den samme skjorte på, samme cardigan, bare sådan lidt mere lukket op, og så taget nogle sorte suit pants på. Men jeg glæder mig bare til, at jeg skal spise, fordi jeg er en lille smule sulten faktisk. Nu har vi lige spist en lille bolle. Jeg har fået en ice matcha. Så lækkert. Vi sidder på et lille pizza. Det er fredag morgen. 10:48. Det er sådan så smukt, at det har sned. Og sådan bare perfekt fredag morgen. Der er så sådan en hyggeligt vejr. Sådan rigtig så hyggeligt vejr. Ja, lad os komme til at bagefter. Fordi der er sne. Der er sne. Ej, jeg glæder mig til sådan en vlog. Ja. Hvad vlogger du? Er det weekend? Det er bare, hvad har jeg gjort? Onsdag, torsdag og sådan en dag. Nej. Og så ved jeg ikke, hvad det er weekend. Nu er jeg lige i H&M, og jeg har fundet en mega sød strik. Så den har jeg købt. Og nu skal jeg hen i magasin, der jeg skal købe. Der er meget høj musik an. Der jeg skal købe mine bronzer, som jeg har snakket om 1 million gange. Så det skal jeg gøre nu. Nu er jeg kommet hjem igen, og klokken den er lidt over 12. Og jeg er lige i gang med, jeg har virkelig meget rod på min seng lige her, I kan ikke se det. Så er jeg i gang med at folde mit tøj lidt på plads. Lige ordne den her situation, der sker hernede. Og så tror jeg, at jeg lige skal sidde og lave lidt praktiske ting. På noget mail, og jeg skal sende nogle fakturer afsted. Og så har jeg lige spurgt min mor, om hun vil med ud og gå en lille tur. Fordi nu har jeg lige været ude at gå, men jeg synes, det er mega hyggeligt at bare gå rundt og hyggeligt. Og sådan, der er virkelig, virkelig smukt vejr i dag. Solen skinner, og der er blå himmel. Det er lidt koldt, men så det er planen i dag. Sådan en rigtig hygge fredag. Så det er perfekt. Men nu vil jeg lige ordne det her mess. Jeg ved ikke engang, om jeg skal vise jer det, fordi jeg synes, det er lidt flot. Ja. Jeg lige sat os på Ravage for at få en lille frokost. Og fordi Tilde skal skyde nogle billeder til, eller en video faktisk, til at samarbejde. Så det gør vi også samtidig, at vi lige sidder og skal have noget frokost. Okay, aftenen tog lidt en drejning. Nu er klokken 4:15. Og så skal jeg til Rasmus Seebach-koncert, fordi at min gode ven Amming har kunnet skaffe 4 billetter. Så vi skal ind med ham og hans ven. Og så skal vi bare hygge. Og jeg synes, det er fucking grineren, fordi hvornår har man sidst hørt Rasmus Seebach sådan helt oprigtigt. Så det glæder jeg mig fucking meget til. Og vi skal faktisk afsted her om ikke så længe. Så der var lidt change of plans. Men det bliver fucking hyggeligt, og vi glæder os.